Hej, jeg hedder Michael Munkholt, du ser Lavpris TV, og i dag der skal vi snakke om badeværelsesventilatorer. Den model, jeg har taget med i dag, det er den kraftigste, den flotteste og den mest støjsvage model. Det er en Thermax Silent 100. Thermax Silent 100 kan fås i med og uden hygrostat. Den model, jeg står med her, det er en visuel. Den har både timer og hygrostat indbygget. Man navigerer nemt rundt i indstillingerne af timer og hygrostaten på den udvendige side af ventilatoren, så man er simpelthen fri for at tage skjoldet af. Timeren, den betyder, hvor lang tid efterløb er der på, efter man har slukket lyset, og hvor lang tid skal ventilatoren så blive ved med at køre. Hygrostaten derimod, den er påvirket af, hvor meget fugt der er i dit baderum. Så når du går ind i badet, du tænder for det varme vand, så vil ventilatoren selv starte, fordi at fugtigheden den jo stiger. Når du går ud af badet, og du er ved at tørre dig, så vil den selv slukke, når den har fjernet fugten fra rummet. Så det med at lige bruge de ekstra penge på en hygrostat, det er altså at give den godt ud. Serien Silent den har faktisk flere fordele i forhold til konkurrenterne, der er på markedet. Den er væsentligt stærkere, den er nem at rengøre, og så siger den ikke ret meget. Den har et støjniveau på kun 26 dB. Skal vi sige det over til, hvad forskellen er til en konkurrent, så vil den normalvis have et støjniveau på 40 dB. Silent her, den er meget, meget nem at rengøre. Det er lige til at tage skjoldet af. Vi kender det, når man sætter det et par år, så kan det blive hurtigt beskidt heroppe, for den laver ikke andet end at suge snavs til sig. Men af med resten i sin opvaskemaskine eller bruge sin opvaskebørst og lige en klud rundt herinde, så er den så god som ny igen. Silent-modellen kommer med en lille kontraklap her på bagsiden, så den her kolde luft, der er udenfor, den ikke kommer ind i ens baderum og køler rummet ned. Så kun luften den ene vej og ikke den anden vej. Silent den yder 8 watt. Skal vi igen over og kigge på, hvad de andre ventilatorer på markedet, så ligger de i stedet mellem 15 og 20 watt, når de kører. Og den her er helt nede på 8 watt, så den er energibesparende, og så er den jo forholdsvis noget kraftigere end de øvrige, der er. Jeg vil lige vise her, den også findes i en designmodel, hvor den har en helt hvid plan overflade, hvor man ikke kan se ventilatoren. En lille sjov detalje. Det er, når man køber designmodellen, så følger der sådan nogle små farvestiks med her, så man selv kan vælge, hvad farve den skal fremstå med, hvis man lige går lidt mere op i, at det skal se lidt mere chic ud. Men lidt for at demonstrere, hvor meget mere kraftig en Silent ventilator den er, så har jeg lige en lille test med, som vi lige skal se. Så jeg har taget sådan en lille testmaskine med her, der kan fortælle os, forskellen på de her tre ventilatorer. Den første her, det er vores Silent model nummer 100 af det her, og vi har to andre alternativer, der skal prøve at lave en udfordring til vores Thermax model. Men lad os prøve at sætte noget modstand ned i røret, og så tænder vi. Og den blæser den faktisk ovenud. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre det ude i stuerne, men den har altså ikke ret meget, og man kan stort set ikke høre den her model. Lad os prøve test nummer 2 og putte noget modstand ned i røret, og lad os starte for den. Støjen er i hvert fald markant anderledes, og den er ikke i stand til at hæve vores testbrik. Vi kan lige prøve at puste ind i den for at se om... Ja. Der skal lige lidt hjælp til for at få den op. Den er i stand til at holde trykket. Den er ikke i stand til at få fjernet emnen ordentligt herfra. Vi kan se, at den falder flot tilbage igen. Vi prøver den sidste herovre. Og vi starter den op. Igen. Væsentligt mere støj. Vi kan prøve at puste igen. Og den kan også holde brikken i luften, men den kan ikke få den til at komme højere op. Så her kan I i hvert fald selv se, hvad forskellen den er, hvad stærk en Silent den er. Jeg hedder Michael Munkholt, du har set Lavpris TV, og tak fordi du så med.